Ikke noget. Hej Tristan. Hej. Vi tror, vi skal kigge på et spil nu. Star Wars Uprising hedder det. Lad os se, hvad det er for noget. Her der starter man med at komme ind. Man giver lige sig selv et navn. Og så kan man vælge, hvad for en race man vil være. Om det skal være en mand eller en kvinde. Mand. Yes. Så er det den derovre. Så kan man se, så bliver han lavet om til en mand. Hvis man så går herover, så er man... Og der kan du selv vælge, hvad det skal være for en. Hvad vælger du? Du tager noget. Godt. Så siger du select dernede. Så gå her. Face. Her der kan du lave om alle ting. Det gider vi ikke. Lad os gå ned til create, så vi kan komme i gang. Og se, hvad det er for noget spændende noget. Dernede. Hernede på create. Prøv, du skal have. Ja, der står name must be teen, twin, 3 og... Lad os lige se. Enter first name, og man skal simpelthen skrive hernede. Vi skriver osten. Hvorfor? Det er sjovt. Osten, og så lad os nævne. Mælken. Osten, mælken, create. Så skal vi ud og give en gas. Vi kan godt lide Star Wars herhjemme. Nu har Disney Infinity jo også startet op med Star Wars. Så er det fint, der er noget at game her. Klassisk logo, Star Wars. Kapitel 1. Kan vide, om man kan skippe forbi? Ja. Vi kan bare klippe det lidt til. Så er teksten med at forsvinde. Så starter spillet nok også lige om lidt. Sådan plejer det jo gerne at være. Det ser godt ud. Tror den her vil komme op på 10? Det er et godt spørgsmål. Det er jeg. Tror du? Hvor var det der? Ja. Lad os prøve at se, om vi kan sætte den. Og jeg med de andre er vigtige. Tag position. Prøv at trykke. Nej. Okay. Se, der er ikke nogen, der skal røre sig. Han har en butik. Der er ikke nogen, der er interesseret i dit skrald, siger han. Bare tryk videre. Kan man styre, ved at... Ja. Så er det bare. Getting in trouble, eh? Måske skulle vi være stille, så. Tror du, der er nogen, der har eksplosiver? Altså, bare videre. Så, for fanden. Hvad laver du, siger han. Jeg har det kniv. Tryk. Ej, nå. Tror du, du var hende nu? Ja. Nej, det var bare Jan, der lige giver dig information. Spørg mig senere, siger han. Videre. Jeg skal lige derude af. Skal jeg trykke der? Ja, finish mission. Altså gør missionen færdig. Så skal du videre. Prøv at se en snegle. Jeg tror lige, jeg tager skærmen herover for den her gang skyld. Så vi bedre kan se. Hvad må der ske? Let's be fast. Lad os være hurtig. Okay, hurtig. Og så snakker de og så snakker de. Nej, du skal ikke gå ud, jo. Åh. Oh. Kommer du. Der var noget der. Double tap står der. Så ruller du. Så... Det var det, jeg skulle.
Jeg er stadig i live, siger han. Ja, ja, jeg tog det job, og så videre, så videre, så videre. Videre. Lad os se, hvad. Ser godt ud. Jeg er ikke vant til at trykke. Kan jeg ikke? Ham der skal op og have. Kan du passe på det her? Det virker meget godt. Der er også en baby. Det var jeg. Fat. Sådan der, jeg hedder. Det kunne godt se ud som om det er et spil, du kommer til at spille meget, hva'? Så skal du lige trykke der, så okay. Måske. Måske meget rart. Ja. Hvad synes du om det indtil videre? Når man lige sådan kigger på det. Hvor mange donuts skal den have? Nu er der 4. 4 donuts. Du kan sikkert få nogle fede lys hver anden senere her, tror du? Hvis man kan, så hvis det kan komme op på 100... Jeg kan næsten ikke se noget med hånden senere. Okay. Det kan være, jeg skal holde den her. Præcis. Og så zoome. Det ville være godt til en anden gang. Sådan her. Han kan ikke se i morgen. Nu kan han. Han kan ikke se i morgen. Nu kan han. Wow! Stop. Tryk 2 gange, så ruller han. Så er måske svært at skyde for de andre. Nå. Jeg skader dem begge. Guld. Ja, det er så. Jeg tror nok, jeg skal springe den der. Hvis jeg kan have den. Spændende. Jeg tror, vi siger fint herfra. Tak for det, Tristan. Okay. Kan du have det? 5'er.